Og her i vores spisestue, der har vi den ene ende en barvogn. Og den barvogn, det er faktisk en, som jeg har lavet en guide til inde på DBA-guiden. Så der kan du faktisk gå ind og se, hvordan du laver den. Den er lavet af en gammel institutionsvogn, og nu fungerer den simpelthen som funky barvogn. Udover det, så er hylden heroppe, den er lavet af en tektræsplade fra en gammel tektræsreol, og den er hængt op med gamle slangeskindsbælter. Super enkelt og super nemt at lave af gamle ting. Og så har vi herovre her er en lille, et lille nyere bord, også fundet loppeagtigt. Og det her er nok det er nok sæsonens sidste sommers bedste loppekøb. Det er en Vaseline lounge chair, ja, den fik jeg for en slik, så det var virkelig et kub. Så spisestuen er også fyldt med en loppefond. Jeg vil vise jer, at vi faktisk i alle rum nærmest har genbrug. Og nu er vi nede på badeværelset. Og på badeværelset, der har vi lampen her. Det er en gammel fotolampe, som jeg har købt for mange år siden i en genbrugsbutik. Super skønt. De er meget attraktive i dag. Spejlet har jeg fundet ved storskrald og malet. Jeg har sågar en figur stående her af Lilje, som jeg har fundet engang i en genbrugsbutik. Hun er ret sød. Og hun passer så fint her på hylden sammen med de andre sjove ting. Badevægten synes jeg er dybt charmerende. Den er helt sikkert ikke specielt pålidelig, men den er meget, meget skøn. Det samme gælder den her fine taburet. Bedste af det hele er faktisk vores støbejernsbadekar. Det har vi fundet på den blå avis og fået helt gratis. Det kostede en del sved, ikke så meget tårer, men sved at komme ned ad trapperne og ud med det, fordi det er simpelthen så tungt. Men det er super fedt, og vi har malet det sort udvendigt og ladt det stå emaljen indvendigt. Og ja, det giver noget charme til vores badeværelse. Så alle de her ting blandet med varme i gulvet og de bekvemmeligheder, man har ellers, gør jo, at man får et personligt hjem. Og her er vores stue, hvor at vi har reolen her på væggen er ny. For os er den ny, men den er også fundet på storskrald. Den var egentlig ikke ment til at hænge på en væg, men at stå. Men jeg synes, den fungerer bedst, når den hænger, i hvert fald i vores rum her, fordi det er så højt til loftet. Og den, den har ligesom en samling af rigtig mange fine ting. Meget 70'er ting her. Og egentlig også vaserne fra Holmegård, som er noget, jeg samler på. Og dem kan man jo også finde på DBA. Og nu er vi så i soveværelset. Soveværelset har jeg også en masse loppefund. Jeg har lige fundet det her fantastiske keramik relief. Det er jeg ret vild med. Og altså, så har jeg faktisk en samling af sådan nogle vægvaser her. Dem kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Jeg synes, de er så skønne. Og den her er helt unik. De andre ting er nye. Men jeg synes, derudover, så har jeg lavet nogle lamper også. Egentlig nogle gamle messinglamper, hvor jeg har bare taget skærmen af, pudset den lidt op og sat nogle store glødepærer i. Det giver sådan en moderne look. Og ja, på vores væg her har vi også nogle gamle spejle. De er sådan lidt kobberfarvede. De er virkelig gamle, og jeg ved ikke, hvor de har været henne tidligere. Jeg synes, de er ret skønne. Og herude i vores køkken, der er der også masser af genbrug. Jeg har
for eksempel fundet hele det her stel, som hedder Sonja, og som er fra Søholm. Det er Bornholmsk keramik. Og det kan man finde masser af på Den Blå Avis. Og jeg fandt for os den her fine, fine, hvad hedder det, tekande med, med det smukke låg. Det er ret fint. Det var alt, hvad jeg ville vise jer fra mit hjem, der er fyldt med lopper. Og det er meget af det, jeg købte på Den Blå Avis. Der er også nogle ting, som jeg køber på loppemarkeder, eller jeg er heldig at klønse i storskrald, eller hvor man nu kan være heldig at finde nogle gode ting. Man skal selvfølgelig være hurtig, og man skal være nogenlunde målrettet, når man går på loppemarkedet, så man ved, hvad det er, man går efter. Men, og det samme gælder jo egentlig, når du handler på Den Blå Avis.